Det vi skal nu, vi skal lave vores hold ud for DNA-chat, og det er faktisk virkelig noget, vi har haft lyst til at lave længe. Og hvordan laver man egentlig et hold ud for sit DNA? For 6 måneder siden, der sendte Johannesmanden og Dingo fra ham selv vores lækre spyt ind til My Heritage, så vi kan finde ud af, hvem vores forfædre de egentlig er. DNA matches 6.858. Et eller andet forfædre, grand oldemors kusines. DNA-testen viser simpelthen, hvilket land og område du er fra. For eksempel, så Dingo fra her simpelthen 12% Iberia. Er du 12% Iberia? Jeg er 12% Iberia. Og det vil så sige, at jeg stammer simpelthen 12% fra Spanien og Portugal. Det er derfor, jeg kan flydende spansk jo. Hola, como está, me llamo Daniel. Vi laver altså et hold i FIFA, hvor vi kun må købe spillere fra de lande, vores DNA stammer fra. Altså, når jeg er 12% Iberia, må jeg godt have Kristi. Ja, det må du godt. Nordmakedonien. Du er familie med Peter, skal du? Efter jeg boede med Peter. Demokratisk Republik Kongo. Jeg er fra Kongo, bror mand. Luke Ballegear. Jeg vidste, jeg var kongoianer. Tryk tilbage og vis landkortet. Fra USA har du 1.100 matches. Jeg har synes næsten lige så mange matches i USA, som i Danmark. Det er derfor, jeg kan dunk. Vildt altså, nok. Der er mange lande at hive fra. Ja, vi kan i hvert fald se. Jeg skal i hvert fald have en dansker. En for USA. Det skal vel vi også. Når vi har nogen heroppe. Vi skal have 11 spillere på holdet, og vi laver et fælles fra mit og Johannes. For at give os lidt flere lande at vælge mellem, så tog vi også Johannesmandens DNA med. Nord- og Vesteuropa. What? Ja. Skotte. Jeg var international, altså. Okay. Rusland. Arabiske Emirater. Hvad fanden? Hong Kong. Det havde jeg i hvert fald ikke. Moldova, Argentina, Indien. Sydafrika, stod du det? Sydafrika. 3. Ej, du er mere afrikaner, end jeg er. Det er faktisk. Min DNA er spredt over hele verden. Okay, Chad, vi skal lave holdet nu. Vi skal i hvert fald have et par stykker, der er dansk. Er vi ude af Icon, eller hvad? Så skulle det være sådan en Smeichel-far. Men er det ikke bare at tage Smeichel, og så jobbe på bænken, måske? Er det ikke bare iskold, så køber ham? Okay, Smeichel inform, Chad. Jobbe er bare så lort. Kan vi bare have ham på bænken så? Vi køber Jobbe til bænken. USA, der skal vi i hvert fald have en. Fordi USA, der har vi f***et mange. Vi er amerikanere begge to. Trump hele vejen. Donovan, han er god. Ej, jeg ser godt nok skarlet ud. Han har høje tændinger. Det, det har han. Og det er jeg begyndt at få også. Det er han, du må være i familie med ham jo. Pulisic, de valgte, hvem er dem her gode? McKennie, det værste er, han er faktisk også god. Altså, kan vi bruge ham af det? 69 i forsvaret. Chat, kan man ikke godt bruge ham her? Du køber ham 900. Ja, der er 900, så køber ham lidt overpris. Han er 600 coins værd. Jeg kan fortælle, at han er f***ing lort. Du bliver så sur over ham. Jamen, jeg ved, jeg kommer til at gå mokko det hold. Det er jo lortehold, vi kommer til at lave. Men det er for familien. Men det er for familien, bror. Vi har taget de to favoritter lige nu. Vi må gerne springe lidt rundt, jo. Jeg er jo basically også halv fransk. Basically også halv fransk. Voulez-vous français? Voulez-vous de mon chichose? Dingo. Dingo. Jeg var med min søskende i Frankrig, sammen med Frederik faktisk. Og så bestilte vi burger. Vi fik rå kød i. Altså helt normalt lækker burger med rå kød. Så spurgte vi, hvad fanden, hvad sker der? Er det en fejl det her? Så sagde nej, det er sådan vi gør i Frankrig. Det er det rå. Så skal man bede om, at man vil have stegt det, hvis det er. Det er sgu da helt f***. Skal du så stege med en blowtorch ved bordet selv, eller hvad? Jeg ved det ikke. Vidste det? Nej, jeg bad sgu om, at jeg sagde, herre gud, f***ing at stege kødet, mand. Hvem ligner en kanibal, eller hvad sker der for dig, mand? Så sagde han, merci beaucoup pour le roux, sagde jeg. Fuck dig, jeg ringer til Drake, far. Skal han nok komme og give dig ro bøf, mand? Fernandes? Ja, fordi han fra Milan. Så er det ikke bare den her? Vi behøver ikke give mange penge på Bax. Jeg er f***ing ligeglad med Bax. Koster han 60k? Hvorfor koster han 60k? Jeg gider ikke give mange penge på Bax. Men nu alle de lande, som jeg har fælles DNA med, så bliver vi nødt til at ære den almægtige Kongo-brormand, som jeg har fælles DNA med. Siles. Okay, Siles er faktisk god. Mbemba, han er også f***ing god for mig at se. Og han linker jo op med Smeichel Daddy. Man kan så åbenbart ikke få ham. Han er simpelthen SBC. Hold nu kæft. Vi kan Siles, og han er højre bakken. Alle er fordømt og fortabt. Er det bare på bænken? Ja, fyren Siles på bænken. Eller? Vi har lidt kongoianer i os nu her. Kongo hyggefar ligger hernede, så kan de ligge og hygge knalde hernede. Ja, vi har også meget fra Norge jo. Norge. Erling. Holing, ja. Det er faktisk den tredje højeste ved dig og fjerde højeste mig. Ja. Jeg vidste, at vi havde Erling i os, når vi løb ude på banen. Holland. 60k, han er billig, seriøst. 60k for det bedste kort i spillet. Første gang, vi har hunderen. Tillykke med ham. Sådan, mand. 94 spurt, 94 afslutning, 93 styrke. Altså, han er jo bare bedste over alle. Han er faktisk monster. Hvorfor har vi ikke købt ham noget før? Ja, det er så fucking. Kulusevski, hvad har han? Okay. Vejen til knockout. Sikkert modder. Ja, det er fucking dyrt. SBC for helvede. Så vi kan ikke engang købe ham. Det der er i hvert fald for skraldkort. Ja. Ødegård. Okay. Han kan ikke spille CM. Han kan godt spille kant. Jeg synes, han skal ind. Ja, det synes jeg også. Så har vi allerede en, altså det kan godt link med Haaland også jo. Du får da i hvert fald prøvet nogle spillere af. Når du brugte Kristi, det måtte vi jo godt jo. Ja. Han ligger i klubben. Bum.
Christi og Holland. De skulle da ærligt, det, ja, er, det er et, ja, psyko angreb det her. Og, og jeg er fra Portugal, og du var fra Norge. Ja. Så det er jo familien det her. Det, ja, det er brødrene. Det er, fordi vi mangler noget Ligue 1. Du går bare Renato jo. Du har Portugal i dig. Ej, hvor det godt ting. Har vi nogle CB's for Ligue 1? Jeg var meget spansk faktisk. I det her kort er jeg rammes vanvittigt. Og jeg var jo 12% Iberia. Koster han 500k? Det gør han vel ikke. Han koster 300k. Hvorfor koster han det? At det er bare fordi det rammer jo. Det værste er, det er faktisk... Det er jo ikke skidt. Helt ærligt, det, ja, du kan snilt bruge det her hold. Ja. Vi mangler en kant og en CB. Varane. Det var perfekt. Ja. Så skal vi bare have en højre med fra Ligue 1. Men Holland, han skal, mangler også lidt. Han får nok med træner. Ja, ja, men hvad så med... Prøv at se Schmeichel nede på kassen. Man kunne også sige Schmeichel, og så bare have ham hygge på bænken. Men er det ikke sådan lidt forkert? Nej, jeg synes, vi skal have Schmeichel. Ja, man skal have Schmeichel, gør. Vi kunne tage ham, købe ham som icon. Det kunne man. Vi kunne købe hans far som icon. Det er godt kort. F godt, ja, kort. Det... Hvad koster det her? 200 kr. Det er fint. Du er gratis, Schmeichel-mand. Prem spiller her, og så en Prem-træner fra Spanien. Så er det vel fint. Kukucha her. Jeg kunne godt tage en sej icon. Vi har faktisk råd. Nigeria. Det har du vist til gengæld ikke noget for med. For helvede. Hvor KSI, når man skal bruge ham. Why you lying to me, huh? Var du ikke Egypter? Jo, jeg var faktisk Egypter. Var du det? Ja. No cap, no strap. Jeg var Egypter. Umuligt. Nej, ikke umuligt. Hvem vil få Salah? Altså, er det ikke bare at tage Salah? Jeg er jo Egypter. Jo. No cap, no strap. Kan du synes 150k Salah? Ej. Egypter, mumie, mand. Det lykkes. Kig holdet. Hey. Alle er fulde ud over med Kenny. Sådan, med. Familieholdet. Sådan, kudas. Okay, der, hvis I ikke tror på, at jeg faktisk er halv Egypter, så vil vi gerne lige vise jer det. Kig herovre, chat. Egypten. Kom lige om lidt. Så var det dig, der var. Der var noget med Egypten. Please clutch up, bro. Jeg ved, gå ind på mig. Jeg ved det. Altså, jeg kan huske det. Jeg kan huske, der stod Egypten. Gå ind på min igen. Og jeg ved, det var mig. Altså, jeg kan huske, jeg var i Egypter. Okay, prøv at gå ind på landet og søg. Og vi lige købt ham. Nej. Ej, han passer så godt ind. Han passer så godt ind. Hvad gør vi så? En anden for præmien. Det er en fejl i systemet, det her. Det er f***ing en fejl. Jeg er helt vildt ked af det lige nu. Anthony? Ja. Han er også hurtig og skildfar. Ja, han er skildfar. Han er lige, hvad du skal bruge, jo. Og vi er brasilianere begge to. Ja. Han koster simpelthen 300k. Det er jo f***ing sejt hold. Ja. Helt ærligt, så har vi Kongomanden på bænken. Jobbet, ja, til hyggeknald hernede. Hvem må vi så tage på bænken? En nogen vi er på land. Tysker, vi er jo tysker. Ja, og så blank, hvis der er. Blank med, fordi vi er jo franskmænd. Det her, det er faktisk et hold, jeg glæder mig til at spille med, fordi Ramos er spændende. Ja. Altså, det er et sindssygt kort, og det koster 340k, så det må kunne et andet. Ja. Anthony koster simpelthen også 350k. Ja. Holland. Er Holland, Christi er Christi. Ødegård, første og skiller, lækker. Har blivet hygge fransk, men hernede, så har vi simpelthen Icon Schmeichel. Og hvis du vil se det almægtige DNA-hold i aktion, så husk at subscribe, så du ikke misser den næste video. Men DNA-testen viste simpelthen også, at jeg havde noget tæt familie, som jeg ikke anede noget som helst om. Du kan være tæt familie, er der er en. Inge. Engelhardt. Engelhardt, 80 år. Og det må grandtante kusine i første. Jeg prøver lige at sende et billede til mor. Det kan være, hun ved, hvem hun er. Det er mormors storesøster. What? No det way. Vidste jeg ikke. What? Det er min mormors storsøster, og hun lever. Det er min mormors storsøster. Jeg vidste ikke, hun havde en storsøster, min mormor.